Hej KVK'er, velkommen i Lønnebergskur. Den her lige for at give endnu et skud ud til de to gutter, der sejler DK rundt på nogle brædder, som altså umiddelbart så er de jo store, ikke? Over 2 meter lange, men kun 95 bred. Men prøv lige at tænke jer hele DK rundt. De her boards, IQ boards, de er lavet til at sejle langt hurtigt, og de kan plane på en brud. Men de er altså ude i vind med 10-12 meter indimellem. Og i dag, hvor de sejler rundt om Bornholm, der er lovet 6-8, og må ikke det bliver op til 10 i de små stød, når de kommer, hvis de når hele vejen rundt. Lad os se, om de tager den hele vejen rundt om Christiansø. Og så har jeg en overraskelse til jer fra ham, som ejer det board her, som jeg lige har haft på bænken. Den kommer senere. Hej med jer.